velkommen. I dag der vil vi lave en crossbred challenge, mig og Emma. Ja, hun må så få lov til at kaste. Men lad os komme i gang. Så filmer du bare på overlæggerne. Ja. Så er det Emmas tur, så vi lægger lige bolden klar til hende. Ja. Og Emma, det går ud på, at du må kaste, og så skal du ramme overlæggerne, ja? Super. Ja. Men er du helt deroppe? Ja. Men jeg kan ikke. Her. Så gå herhen. Men når du er den der nede. Nå, men du skal kaste den. Op på den der. Men jeg kan ligesom ikke. Du skal kaste den. Med hænderne. Et point. Så er der 1-1. Ui. Ja, så står vi lige. Så vi er en sådan dat. Så er du over igen. Jamen, du sætter ikke finde af. Ja. Så den der først rammer overlæggerne. Den vinder. Og den der taber, den skal have røvflæk. Hvad er røvflæk? Jamen, så her. Hvis du rammer nu, så vinder du. Kom nu. Nej. Så vandt jeg. Så skal du ind og stå ind i målet. Med numsen til Simon. Skal du vende numsen? Du skal ud på stregen. Og så skal du stå sådan her. Klar. Og så fordi vi står lige, så er det, må du også skyde på mig. Så hvis du går ud, så må du kaste den på mig. Kast den så hårdt du kan. Ja, det var så alt for den video. Kan du sige farvel med? Farvel. Hej hej.